Det er i dag slaget, det skal stå. Det er Stikket, og det er med Tommy. Og vi skal ned til Sønderjylland, vi skal ned til Agerskov. Vi skal bare stikke syd, 160 km, en time og 40 minutter i bil. Lige lave et hurtigt oplæg. Så nu får jeg lige en hurtig frokost, og så skal vi ellers bare afsted. Ned til Sønderjylland, ja. Hvis du er ny her, så kan det være, at du ikke helt ved, hvad en stikke er. Så det er i princippet bare en landingskonkurrence. Så man laver et eller andet spring i en stor trampolin eller et hvilket som helst redskab. Og så skal man lande uden at tage et skridt. Så man lander bare. Og så skal man blive stående. Vi bor på en lukket gade, og det ligger lige ved siden af et supermarked, og der skal de tit have varer ind. Så nogle gange så kan man bare komme til at sidde altså i en kø med én lastbil, som lige skal læse varer af i 20 minutter. Det er altså sådan lidt irriterende. Måske I har lagt mærke til, at jeg nogle gange slår til min bil for at få radioen til at virke. Og jeg ved ikke helt, hvad der er galt, fordi jeg har prøvet at skille det ad, men jeg kan ikke finde der, hvor der er en løs forbindelse, men det hjælper at slå. Det har selvfølgelig også sin charme. Så kom vi afsted. Endelig. Nu er der tanket op. Nu skal vi bare videre. Vi er 10 minutter fra Værter. Jeg kunne simpelthen bare ikke holde mere. Den kaffe den ryger lige igennem. Så nu fandt jeg lige sådan en lille p-plads, hvor jeg lige kunne få ordnet det. Åh, Gud. Hej, Tommy. Hej, Anders. Skal vi lave Stikket i dag? Det synes jeg. Det har du udfordret mig til. Vi er på Agerskov, så der er en stor trampolin derinde. De larmer lige lidt lige nu. Det er de samme regler som altid. Vi kører 10-14 spring. Hvis man stikker, så får man 2 point. Hvis man tager et skridt, så får man 1 point, og resten er 0. Vi skal lige varme op først. Ja. Men altså. Skal vi ikke varme op i stortrampolinen i stedet for? Jo, det er sjovere. Jeg er ikke så god til basket, som jeg er til at springe i stortrampolinen. Lad os gøre det. Skal vi i gang? Ja, det synes jeg. Ja. Så skal vi bare finde et sted at starte, kan man sige. Vi skiftes til at vælge spring, og det er selvfølgelig en gentleman-sport, så man vælger noget, som vi begge kan. Ja. Ja, Tommy. Vi skal til nummer 6. Ja, vi har besluttet, at vi kører til 12. Ja.
dig, Tommy. Ja. Og vi står helt lige. Ja, vi er gode i dag. Det er godt. Så skal jeg jo bare være bedre. Vi står uafgjort. Der er en tilbage. Og det bliver en tilbage. Vi er begge to dårlige til tripper. Så vi fortsætter med dem, indtil vi har fundet en vinder, tænker jeg. Ikke? Var det et skridt, Tommy? Du prøvede at løfte sig, ikke? Hælen gjorde. Jeg tror, du vandt på den der. Den må du vurdere. Altså, det var i hvert fald et bedre stik end mit stik. Så vi kalder det mig for en vinder? Ja. Det gør vi vel. Vi er jo egentlig færdige med oplægget og vores lille workshop. Hvordan synes du, det gik? Det gik meget fint. Det var sjovt. Vi snakkede lidt om os selv og om cirkus. Og så trænede vi lidt med dem. Lavede nogle cirkustricks. Det var skide sjovt. Og nu har du så tabt i stikket også. Ja, det var ikke så sjovt. Nej, det var sjovt at spille. Det er aldrig sjovt at tabe. Det er ikke så mange gange, jeg vinder dem her. Men i dag, det var en af dem. Og jeg har ikke trænet til det. Og jeg har trænet selv. Så har vi været på mækken. Vi skal til at spise. Ja, vi skulle lige have lidt mad, inden vi skulle hjem, helt hjem. Så jeg tror bare, vi slutter videoen af her. Tak for kampen i dag. Selv tak. Det var skide sjovt. Hej!